What the fuck? Hej og velkommen til 7. december. Nej, du kan se mig. Jeg er i gang med at skrive noget her, hvor der står nu. Nu er det jul. Jeg ved ikke, jeg synes det ser fucking grimt ud indtil videre. Det er næsten jul. Ja. Yeah. Hvad? Første uge er gået, så der er sådan ikke så lang tid tilbage. Nu er det 3, ja, matematik. Søndag tilbage. Matematik. Nej, der skulle måske være mere mellemrum der, det er lige meget. Nu er, så skal jeg lave et R. Det burde ikke være så svært. Hvad Santa? Hvad er der galt med Santa? Nej, han dræbte bare en gris. Gjorde Santa det? Det ser forkert ud, H.C. That face, jo. That face. Oh shit, der er dyr herovre. Sådan. Hold kæft, det er smukt det der. Okay, det giver ingen mening. Det der. Okay, perfect det shot. Nå, nu ligner det med et K. Det skal sgu da ikke være et K. Men fandt det over. Skader dig. Så laver jeg et stort R. Hvor er det for havde glemt dig? You never find me. You will never find me. No! Nå, der var du. Jeg er en assassin. Du finder mig aldrig. Jeg tror faktisk heller ikke, du finder ham. Det er krig. Sådan. Det der er det, der er. Nu er... Og så skal jeg skrive det. No! No! Det burde være nemt at lave. Jeg kan ikke skrive dig. Fandt du ud af. Ah, I'm immortal. Immortality. Da. Yeah. Welcome to the 75th Hunger Games. Nej. Why? Nej, det er det. Why? Åh, det er et pænt del, det der. Det kan jeg godt lide. Nu er... Jeg skal lave et A igen. Why not? Daniel, hvad laver du? Jeg er ved at skrive, nu er det jul. Nå. Jeg tipper til ham. Jeg kan ikke tippe til ham. Så tipper jeg dig derovre. Jeg er en fattig dreng. Jeg kan ikke tippe. Jeg har ikke nok penge til det. Nå, det her. 1, 2, 3. Åh, skal lige... Hvor fuck er den der kun 6 høj? Nå ja. Det vent, jeg lavede noget forkert. Nå, jeg går over til mit eget. Hvad har du skrevet? Jeg er i gang med at skrive, nu er det jul. Nej, det er H.C. Det ved jeg ikke, han er på et boks. G.O.D. Han skriver garanteret et eller andet om mig. Han skriver, Daniel er en Far Cry. Far Cry? Du bliver aldrig Far Cry. Han er en mother Far Cry. Så ser vi det. Og lige hvor vi overvejede at lave sådan noget på huset, ikke? Hvor der var sådan noget, der poppede ud, hvor der stod jul. Og så tændte det op med redstone, måske. Den skal jeg ikke engang til. Altså, det popper ud, eller det er sådan uden på for ydersiden af væggen, ikke? Mm. Hvor der stod jul. Ja. Og så laver vi ligesom med redstone lamper. Og så laver vi sådan en cirkel, sådan de tænder og slukker, tænder og slukker, tænder og slukker, du ved. Så I skal køre redstone-teknik? Det havde vi regnet med, men... Nu er jeg lige i gang med at skrive, nu er det jul her. Væggen er ikke særlig stor bred, så... Nu er... Jeg skal have te nu. Det er rimelig simpelt at lave. Men... Jeg kan godt lide ideen. Ved du, hvad mig og Peter havde tænkt på? Peter og jeg. Ja, jeg er meget nasty. Men... Få at vide, hvad vi havde tænkt på. En stor fed dildo. Nej, det er kun dig, der tænker på det. Nej, det er på det flade tag. Herovre.
Her havde vi tænkt på, at vi skulle have lavet en kane. En kane? Ja. Det kan jeg godt gøre, og så sætter jeg mig op i den, så er jeg julemanden. Du bliver aldrig julemanden. Jeg er mere julemand, end du er. Du er den sidste, der kan kalde sig for julemanden. Det her bjerg her, det er rimelig meget i vejen for min byggeri. Men hvorfor fjerner den bare ikke? Jeg skal bruge en bronzeøkse. Bronze? Ja. Eller ikke træøkse? Ja, ja, træøkse, whatever. Whatever, everyone. Okay, så går vi. Jeg ved ikke, om det kommer til at se dumt ud, men jeg prøver lige at fjerne det nu. Hvis vi nu siger, jeg vil ikke fjerne min tekst, så hvis vi siger herfra. Oh, det var second position, det skulle det ikke være. Hvis vi siger herfra. Ja. Og så går vi hele vejen herover. Herover, så siger vi her. What? Ha, pussis. Røg I ud også? Nej, jeg røg ikke ud. Jeg røg ikke ud. Lol, den har fjernet det nu. Nå! Hvad skete der? Jeg skrev sæt 0, og så røg vi bombert ud. Sæt 0? Jeg kan ikke flyve. Jo, du kan. Okay. Og hvad gør sæt 0? Det gør sådan, at den gerne skulle fjerne alle bloksene. Nej. Jeg tror bare, den fjerner for mange på én gang. Tror jeg også. Det havde mig og Tobias bøvl med, dengang vi skulle klæde. Røg I også ud der, da? Ja, fordi vi skulle fjerne et helt bjerg, så... Sådan! Nu synes jeg, det er lidt mere åbent. Daniel, vi nukede hele bjerget. Så skal jeg bare lige have fjernet det her, og... Okay, nu kan det godt være, at vi ryger ud igen, I gør. På at se. Næh. Dertil. Og så... Nej, det gør jeg sgu ikke engang. Det fjernede 1952 blokke. Kan jeg skade dig, HC? Ja, det kan du. Han er noob. Nej. Det her, det kaldes World Edit, hvis der er nogle noobs ude på derude, som ikke lige ved, hvad det er. Noob. Jeg kan godt lide at kalde folk for noobs. Har du et problem med det? Ja. Dem, der kalder folk for noobs, de er noobs. Og det skal menes positivt. Yeah. Menes positivt. Ja. Ja, det kan være godt. Det betyder bare nybegynder. Ja, noob. Ja. Noob, det er lidt mere nedladende at bruge. Det er noob i os. Hvor er du, Daniel? Ja, hernede. Kan du lige hurtigt give mig game mode? Fordi hey, jeg snyder lidt. Men... jeg tror ikke, at jeg ville være glad for, hvis jeg blev kaldt for noob i WoW. Du er en noob i WoW. Oh shit! Oh shit! Det er sådan en, der har spillet det i 5 år. Men det her World Edit, hvis I selv vil have det på, ikke, så skal I bruge en, det skal være, eller I kan faktisk selv, man kan faktisk selv bestemme, hvilke tool det skal være. Men jeg har så valgt bronzeøkse, fordi det er det mest normale. Træøkse. Ja, hvorfor kalder det altid bronze? Du kører ikke Ticket. Nej, det... Eller Feed the Beast. Jeg spiller aldrig Feed the Beast, det kan jeg da godt glemme alt om. Det er det der, når man har sat sig ind i Ticket, så gider man ikke at sætte sig ind i Feed the Beast. Why? Cause I'm happy, do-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 
kommer til at hedde Fjernet Kæmpe Bjerg. Bestibjerg. Moving a mountain. That was she said. Oh, hello, Antoine. How are you doing? How are you doing? I'm doing great. You? Oh, no. What are you doing? Hvad er det her? Det er ugrefuskaten, der gør det her. Fuck. Oh, what the? Det er min anti-x-ray, der gør det her. To sekunder. Man skal bare slå på blokken, så bliver de lavet om. Det er pisse sjovt at se på. Det er altså grinende. Tobias blev sur over det på et tidspunkt, fordi den lavede den inde i hans mine, og så når han slog på den, så lavede den det ikke om igen. Over her nu? Kan du også se det? Hvad? Kan du også se det? Hvad for noget? At der er sådan en masse forskellige blokke hernede. Nå, ja, det er jeg godt se herfra. Godt. Det er min anti-x-ray. Det er sådan, hvis der er nogen, der bruger x-ray, ikke?
Nu, ja. kan jeg ikke lige vise det, på grund af, at jeg ikke har x-ray på. Men hvis de bruger x-ray, og så de kigger ned i jorden, så vil der bare være en masse forskellige blokke. Så nogle af dem vil selvfølgelig være rigtige, men det kan man ikke se. Fjerner jeg lige det her. Whoopsie. Du spawner bare en wooden axe, hvis du vil lave welded it til os. Hey, edderkop, lige om lidt, så falder du nok ned. Nej, det gør du sgu ikke engang. Fuck, du hacker. Klam edderkop. Haha, nu faldt du ned, hva? Skal du have med mit svær? Og dit kort. Men hvor god er I til at lave stemmer? Stemmer? Så kommer man til at lyde som sådan en lille prinsesse lige om lidt. Ja. Nej, der er faktisk mange på gymnasiet, der siger, at jeg kan lyde ligesom Mario. Prøv. Altså, It's me, Mario! Godt gav. Luigi! Nå, hvad fanden står der her? Det ligner ikke rigtig noget, synes jeg ikke. Jo, det er D og et O og... et U og et L. Og hvad er det der? Her kommer en udfordring. Kan I lyde som en Murloc? Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad? Det her. Where? Nå, det der med redstone ting. Ja, hvad skulle det forestille? Har du skrevet noget, eller hvad? Nå, i starten, jeg prøvede at skrive god jul, men det gik ikke. Nå, så det der, det er et jod. Nu er det, så mangler jeg jul! Daniel, prøv at lukke en mødlok. Det kan jeg ikke. Kan du huske, hvad sten det hedder herinde? Er det ikke bare et eller to? Det er to. Du er sikker? Selvom jeg plejer bare at skrive stone. Nej, dirt det var to. Okay, så er det et. Det er lige meget. Så igen. Okay, så jeg får med et. Ja, det var det. Er det ikke bare smukt der, H.C.? Så hurtigt kan man bygge. Nu er det. Hvordan fanden skal man lave et jod? Jeg skal lave et jod, der er pænere end H.C.'s. Hvis vi nu starter det der. Fordi du er noob til Minecraft. Ja, det er overhovedet ikke fordi, jeg sådan startede, dengang alfaen kom ud. Og så spillede lige siden. Shit got real. Ja. Jeg er en old schooler. Shit just got real. Ja. Det er så meget, har jeg nørdet Minecraft. We got sådan. A badass here. What's up? We got a badass over here. Nemlig. Velkommen! Det er dejligt at få nogle nye ind på serveren. Ligner det her? Ej, det ligner kraftigt mega jod. Hvordan kan man få det til at ligne jod? I filmer og siger hej til you. What the fuck? Hvem er det, der hedder Julemand? Nå ja, det er dig. Jeg har ikke taget... Har du selv givet dig det på? Julemand siger hej til YouTube. Har du selv givet dig det tag på? Nej, det var det, du gav mig. Nå, jeg har ikke fjernet det endnu. Yes! Hey. Jeg skyldes lige til at skrive, say hello my friend. Han gad sgu ikke længere. Nej. Ligner det der jod? Ej, det gør det sgu ikke. Det ser ret bøs ud, faktisk. Yeah. Det kan sgu ikke blive bedre end det her, så. Hvad i alverden skal det sige? Et jod. Nej, det her. Det er jo skrot. Kan du ikke se det? Nej. Der står, nu er det jul. Hvorfor er ude så bredt? Det ved jeg ikke. Ja, det er for stort, synes du. Jeg synes, det er ret bredt. Jamen, jeg skal til at fjerne det hele, så glem det. Okay. Hvad fanden bygger du, H.C.? Hvad? Hvad fanden bygger du? Nå, jeg bygger et hus. Så jeg laver et U mere nu. Det bliver nødt til at være lige så stort som det andet, for at det ser ordentligt ud. Ja. Prøv at se her. 2, 3, 4... What? Kom herover og se. Hvad fanden laver I? Slikker i hinanden eller sådan noget? Ja. Nej, vi slikker på en slikstok. Couple of S's nouns. Couple of S's nouns. Fuck, jeg har fundet på hjernen. Så prøv at forestille dig, når man sidder og streamer, og så
Deusbag 1 og Deusbag 2, som er Tobias, de requester Diggy Diggy Hole. Nå ja, det gjorde vi. Kenrick den. Diggy Diggy Hole. Kenrick den, H.C. Prøv at se her. I am a drawfan and digging a hole. Prøv at se her. Diggy Diggy Hole. Diggy Hole. Du. Hvad skal jeg, hvad skal prøv at se her. Du. Ej, så skal jeg gøre det med noget andet, polyvant. Kan man kun sætte det på sand? Oh my god. Ja. Prøv lige at sætte noget sand op. Sæt den bare. Sæt den bare. Nej. Sådan der. Men vi skal også have vand. Det er en sandstone, Oliver. Skal man have vand, før det virker? Ja. Så sæt lige noget vand op. Gør lige. I am a dwarf and a digging hole. Det virker det ikke. Sådan der. Nu skal det virke. Yeah, det der, det er en slikstok. Kan man bygge den hårdere? Ja, fuck man. Prøv at se her. Prøv at se, prøv at kigge herovre. Du, ja, kom her. Prøv at se her. Det. Nej. Hva? Nej. Oh, you didn't do that. Nej. Fucking bastard. Fucking. Jeg sætter en ny ind op. Du er der i slikstokken. Fuldstændig. Det gør det. Hvor høj kan den blive, tror du? Hvis I har også spillet Saints Row 4? Det har jeg. Desværre. Okay, fordi... Hey, velkommen! Fuck, der kommer mange nye ind i dag. Det var fordi... jeg har købt en DLC, hvor det er sådan noget... Nå, så joiner han den anden. Hvad har du købt? DLC, jeg har sådan købt mig. Saints Row. Der er der sådan en mission, hvor du enten kan vælge at gå hen til en stald, eller så kan du gå og slikke på en slikstok. Hallo, prøv at se der. Der står, han fell out of the world, og så lukker han ud, og så kommer han bare ind igen. I am a dwarf and I'm digging a hole. Endnu en? What the fuck? Det er ikke engang søgten. Enkelt. Nej. Hvorfor kommer der så mange ind lige nu? Moshi. Fuck, det er højt. Nej! Hvad laver du, Oliver? Hvad laver du? Det blev til is. Vandrede i ørkenes brændende sand. Vandrede en lille iskagemand. Nej. Alle hans is, de var smeltet til vand. Stakkes lille iskagemand. Nej. Jeg skal have et screenshot af det her. Hvorfor så negativ? Nej. Nu er det jul. Kan jeg sige andet end nej? Hvordan fuck er nej. Nå, sådan. Det var sådan der med to. Nej. Nu skal jeg komme over og give dig en nice her. Nej. Jeg står bare og kaster slikstok op her. Nu skal jeg give dig en nej, din fucking... Nej! Nej. Nej. Oh, get wrecked. Nå, jeg TP'er lige til de andre for at se, hvad de laver. TP, sick. Nå, han hedder Sid, derfor. Og de spiller sammen, kan jeg se. Ham og Crazy Soccer LP. Jeg ved så ikke, hvad Christoph Puck han laver. Ham kan jeg ikke lige se her. Christoph Puck, hvad laver han? Okay, han spiller alene. Hallo? Okay. Bare sig, du hader mig. Jeg hader dig. Så har jeg sagt livet. I am a dwarf and I'm digging a hole. Okay, vi skal have... Prøv at se. Wow. Nu blev det... Okay, måske spiller de ikke sammen alligevel. No wood. Sikke en bog, om du er. Hvorfor så mange bøger? Fordi lige om lidt. Jeg kan godt lige at læse. Why is so serious? I wanna put a smile why on so your face. Daniel, remember, don't look back.
Why? Because if you do it, I will fucking kill you. Vi står og kaster sand til hinanden nu. What the fuck? Hey, dudes. Og det her, det kan, det her, det kan du også, prøv at se. Nå ja, det ved han. Mushy, mushy. Nether. Netherrack, det var det. Hvorfor er væk? Hvorfor, hva? Hvorfor er væk fra alting? Det er fordi, jeg tp'ede lige til ham der dude'en, han er hernede i et eller andet sted. Okay. Jeg ved ikke lige, hvor fanden han blev af endnu. Lad os bare tp'e til ham. Hva? Nå, han er lukket ud. Så derfor. Åh, det var det. He don't like you. Ham den anden, han er et eller andet sted i kulde. Sammen med de to andre, eller sammen med en af de andre også. De to, de spiller sammen. Mm. It's like a team, but not really. I'm a dwarf and I'm the gang of hope. Du kan ikke engang synge den. Jeg synger den sgu da fucking godt, hvad snakker du om? Hey, hvad fanden skal du slå mig? Du kan gøre det så mandligt som muligt. Okay, jeg spawner lige det der til dem. Slash kits D tools O. Han er lige what the fuck? I'm gonna wreck you. Her. Tag dem. Tak, Daniel. Det er ikke til dig. Hvorfor gav du mig så de her ting? Hvis du får dem, så skal du nok ikke tage dem. Get wrecked. Get wrecked dem. Get wrecked. Nu fik jeg dem. Oh my god. I kan selv få nogle ved at skrive slash kits. Jeg tror ikke, det er danskere. Tror du ikke? Nej. If you're not Danish. So get the fuck out of here. No. Why? Everybody is out. Nej, vi har faktisk nogle svensker herinde. De er jo ret hyggelige. Everybody, drop the bass. Get the door by reading. Så nu har de i hvert fald fundet ud af det. Ramt den ene han lige ved. Rage. Nå, men der er faktisk... Oh, what the fuck? Fuck you, Mondo. Hvad så? Du spærrede mig inden. Underhuset. What? Fuck, der kommer mange ind nu. Underhuset har der været der hele tiden. Ja. Eller... Nej, ikke mens vi har været. Nej, nej, men han var der i går. Ja, ja, men det er bare sjovt, der kommer så mange ind nu. Mushi, mushi. Der er ingen af dem, der ved, hvad det betyder, Oliver. Nå, men tiden er faktisk også gået, og nu vil jeg gå ned og spise aftensmad. Nej! Så don't vi leave. Ses til 8. december, som er i morgen. Nej. Åh, fuck, nu kommer jeg til at smage nogle biofilm i blogget igen. You didn't do Oliver. That. Jo, jeg kom til det. Nej. Så må jeg til det igen. Nej. Ja, det var kun to eller sådan noget. Ja, men det betyder, at jeg skal lave hele stolpen. Sorry, jeg gik bare og slog sådan her. Og så glemte jeg, at jeg var kreativ. Du kan ikke smide. Du kan ikke smide. Men vi ses til 8. december, som er i morgen. Så se med der.